Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som jeg glæder mig helt vildt meget til at skal ud, fordi det er virkelig mærkeligt for mig at sidde og filme det her. I dag skal det selvfølgelig handle om det her, jeg har gået og arbejdet på det sidste halve år. Det lancerer vi i dag, det vil sige i dag, der kan I altså købe det her produkt, og I kan læse om det, og I kan få det selv, og I kan alle de her ting, og det er meget vildt for mig, okay? Lige nu sidder jeg hjemme hos Maja, som er her, vi har siddet og arbejdet en masse, og jeg tror, at den her lejlighed er nok her, jeg har været allermest de sidste 6 måneder. Jeg glæder mig rigtig meget til at fortælle jer om alt det her, vi har fundet på, og jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Til at starte med kan jeg fortælle, at Maja og jeg vi mødte hinanden i forbindelse med et projekt, vi skulle lave. Hun arbejder med influencer, jeg er influencer, men udover det, så er Maja også NLP-uddannet. Og det er altså en uddannelse, der har fokus på mindset og på menneskets sind. Og efter en masse snakke, fandt vi meget hurtigt ud af, at vi begge to brænder enormt meget for at gøre en forskel for unge mennesker især. For vi er bare alt for mange unge mennesker, som godt kunne have brug af nogle bedre værktøjer og nogle strategier til at takle forskellige ting i livet. Så vi har sat os ned og ligesom prøvet at finde ud af, okay, hvad kan vi gøre? Hvilket produkt kan vi ligesom lave? Hvordan kan vi nå ud til jer? Og især i sådan en her tid, som jeg er i lige nu, hvor alting bare er mega forvirrende og mega uvis. Og jeg er simpelthen så glad for det her produkt, fordi jeg synes bare, det giver så mega, mega god mening. Og det vi har lavet, og som vi lancerer i dag, er altså et online forløb, som hedder X by Laura Kyle. Åh, det er så mærkeligt at sige højt. Jeg kan godt lide at se vores online forløb som en kæmpe stor værktøjskasse, fyldt med værktøj, men også med nemme og overskuelige manualer, for det er mega vigtigt. Og det er altså, så du kan mærke en forandring og få en masse af de her aha-oplevelser, som jeg godt kan lide at kalde det. Grunden til, det hedder X by Laura Kyle, det er fordi, at X det er vores ekspertmodel, som hele vores online forløb er bygget op omkring. Og ACT, det er jo handling, X med S til sidst, er flere handlinger, for vi tror på, at med flere små handlinger, så kan man nå rigtig, rigtig langt. I vores forløb, så er der altså 4 hovedmoduler, og det er det, som bogstaverne ligesom indikerer. Så A, det står for Accept Your Body, C står for Connect Your Mind, T for Trust Your Gut, og S for Shine Your Light. For man kan ligesom ikke få lov at shine og bruge altså hele sit potentiale, før man sådan har styr på de andre ting. Og hvis man ikke har det, så kan man ligesom hoppe tilbage. Så det er sådan den måde, vi ligesom har opbygget hele forløbet på. Hvert modul indeholder 5-7 videoer, nogle øvelser, og hvert modul har også et ekspertinterview af nogle mennesker, som jeg er mega for det første starstruck over at møde. Men også nogle mennesker, jeg er virkelig meget inspireret af, og nogle, som jeg ser rigtig, rigtig meget op til. Måden, du får adgang til vores online forløb, er via et unikt link, som vi sender til dig, og så kan du altså sidde og lave det på din telefon, eller på din iPad, eller på din computer, lige meget, hvor du er henne. Og det er det, jeg synes er så mega smart. Målet med hele det her forløb er selvfølgelig ikke, at vi aldrig nogensinde kommer til at have dårlige dage, eller at vi altid skal være glade, eller at vi aldrig kommer til at opleve tankemøller igen, for det gør vi. Altså, det sådan er livet bare. Men vores mission er ligesom at give jer nogle konkrete værktøjer og nogle bevidste strategier, som I kan vælge at hive op, når I har brug for det. Og det er altså her, at Majas viden og teori kommer ind i billedet, for hun har lært mig så meget på så kort tid, og den her forandring, jeg har kunne mærke, det betyder bare alt. Ja, det betyder faktisk bare alt for mig. Men hvorfor har vi valgt at lave et online forløb, og hvad er et online forløb egentlig? Vi har brugt enormt lang tid på at skabe og lave selve sådan strukturen, så det netop ikke bliver uafskueligt, og så det ikke bliver overvældende. Vi tror nemlig på, at hele nøglen i at kunne forandre noget, det er at gøre noget sådan trin for trin, at man ligesom går i dybden med noget og tager en ting ad gangen. Vores online forløb er et forløb på 4 uger, og for at det igen ikke skal blive for meget og blive for overvældende, så har vi valgt at gøre det på den måde, at man hver mandag får adgang til det nye modul, så man ligesom tager en ting ad gangen. Grunden til, at jeg overhovedet vil lave et online forløb, det er fordi, det er så vigtigt for mig at nå ud til så mange af jer, lige meget hvor I er henne i landet, og i den her tid, vi er i lige nu, jeg ved det godt, der er det bare super svært at møde fysisk, men det synes jeg bare ikke skal stoppe os for at have et mega fedt fællesskab, hvor vi kan udvikle os, og hvor vi kan spille hinanden stærke. Som mange af jer ved, har jeg de seneste par år arbejdet rigtig meget på mig selv, fordi at jeg havde den her lyst til, at jeg ville egentlig bare rigtig gerne have det lidt bedre end I, og jeg ville rigtig gerne have et godt forhold til min krop for eksempel. Så jeg har lagt en masse ting på hylden, og jeg har givet plads til, at der ligesom kunne komme nogle sjovere ting ind, som for eksempel, at jeg nu
er meget mere taknemmelig over for bitte små ting. Det ved jeg godt, hvis I følger med. Og bare generelt er mere positiv. Det der med at være positiv og taknemmelig og have det godt i sin egen krop og sådan noget, det er jo ikke en destination, når man sådan når over til, at sådan, så er man bare nået derhen flot. Altså, så er du det for evigt. Sådan fungerer det jo ikke. Alt det svinger. Men nu ved jeg bare, hvad jeg skal gøre og hvad jeg kan gøre for mig selv, når jeg for eksempel har dårlige dage, eller jeg begynder på noget tankemøl, og kender I det, hvor man næsten ikke kan stoppe sin egen hjerne, og den bare sådan løber afsted med en. Det er mega ubehageligt. Eller bare har en dag eller en hel uge, hvor jeg bare ikke synes, det er rart at være i min egen krop. Så ved jeg ligesom, hvad jeg kan tage fat i, og hvilke manualer jeg skal bruge for at få det bedre. Og alle de her værktøjer, strategier, manualer osv., dem har jeg bare kun fået flere af, efter jeg har mødt Maja, og efter vi har lavet det her projekt. Og det er det, jeg bare så gerne vil dele med jer, fordi jeg har kunnet mærke på min egen krop, hvor meget det hjælper. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal være fælles i en tid, hvor vi ikke kan være fysisk sammen. Og jeg synes, vi skal give os selv et kæmpe boost og en styrke i en tid, hvor alt forandrer sig så mega hurtigt, som det gør lige nu. Ofte ved man måske godt, hvad man skal gøre for sig selv, og hvad man kan gøre for ligesom at forandre noget. Men jeg tror på, at når man committer sig til noget, og ligesom vælger at gå all in på det, så er det der, der opstår en kæmpe stor forandring. For der er ikke nogen, der kan gøre alting alene, og med det her fællesskab, der vil vi altså løfte hinanden og spille hinanden stærke, og så vil Maja og jeg selvfølgelig holde jer i den virtuelle hånd hele vejen igennem forløbet. Så hvem er målgruppen egentlig for det her forløb? Du allerede har tænkt, det her det er lige noget for min veninde, eller det her det er virkelig godt til min søster, så prøv lige at stoppe op og tænk på, om du nu er sådan en, der er rigtig, rigtig sød og er rigtig glad for at hjælpe alle mulige andre end dig selv. For hvis du kan svare ja til nogle af de her spørgsmål, så er det her online-forløb altså også til dig. Forløbet er til dig, som oplever tankemøller, som gerne vil lære at holde mere af sin krop, som gerne vil lære at værdsætte flere ting og være mere positiv. Det er til dig, som gerne vil holde op med at tale negativt til dig selv. Til dig, som har svært ved at prioritere dig selv og sige fra. Til dig, som er mega træt af ikke at kunne slappe lidt af. Til dig, som gerne vil være mere i nuet. Og det er til dig, som stresser over at skulle præstere og er lidt bekymret for fremtiden. Som I nok kan mærke, så er jeg bare mega begejstret for hele det her forløb, og jeg er så begejstret for at dele det med jer. Jeg ser mig lidt selv udefra lige nu, hvor jeg sådan, må hun godt sige det der? Altså sådan, er det nu-agtigt? I forhold til at købe vores online-forløb og i forhold til pris osv., så koster det altså 1.050 kroner. Men fordi at det er allerførste gang, vi kører det her, så har vi lavet en Act Now-pris, som er på 750. Og den her Act Now-pris, det er altså til jer, som tager action nu, og som tager det fra ønsketænkning til handling. Der er begrænset antal pladser på vores online-forløb, så hvis du gerne vil være med, så skal du også sikre dig din plads. Vi kører salget ind til den 8. november, da vi den 9. november går i gang med vores forløb, og den mandag, der hedder den 9., det er altså der, du får adgang til modul 1. I beskrivelsesboksen vil der være et link til, hvor du kan sikre dig din plads på vores online forløb, men der vil også være et link til min hjemmeside, hvor du kan læse meget, meget mere. Og ja, det var egentlig lidt det, jeg sådan havde at sige i dag. Jeg glæder mig fuldstændig vanvittigt til at dele den her rejse med jer, der hopper med på forløbet, og jeg glæder mig bare til, at vi skal i gang med det hele. Altså, jeg synes, det er så spændende. Det er virkelig sådan. Det har bare været en stor aha-oplevelse. Det er nok sådan, jeg kan beskrive det bedst. Men tusind tak, fordi du har set med. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Og tak for at lytte. Og tak, fordi I egentlig også har været så mega tålmodige og søde over, at jeg sådan har delt noget, men ikke helt har kunne dele noget. Og sådan, jeg synes bare, jeg har været så søde omkring det hele. Husk at gå ind og følge min Instagram, hvis du ikke gør det i forvejen. Og hvis du har lyst, selvfølgelig. Jeg hedder Laura Keil. Og så husk at tjekke linksene ud i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg egentlig bare, at du har det mega godt, at du husker at passe på dig selv, at du får en god dag, og at vi selvfølgelig ses i min næste video. Hej!